Så, jeg er klar. Hvis I gerne vil se noget, der er rigtig fedt med drager og det hele, så skal I prøve at se Dragernes Eventyr. Der er et nyt afsnit hver uge. Kapow! Hver mandag faktisk. Shuhuala! Den er der hver mandag. Jeg kan ikke se noget fra din hånd. Den er der hver mandag på DR Ultra. Pow! Og internettet. Og så en reklame med alle de der, hvor de skændes. Ja, lad os smage. Jamen, vi vil have konge og dronning. Jamen, de er jo ikke engang gift, altså. Ja, jeg er ligeglad. Vi bestemmer. Ja. Nå, så det siger du, fordi nogle gange klipper man også lidt i det. Besvimelsesangreb. Jeg kan ikke se noget fra din hånd. Besvimelsesangreb. Ja. Det var så reklame for denne sæson. Men altså, bare så I ved det, der er flere sæsoner af de her videoer. Farvel. Hej. Og Salvo, vil du sige noget? Ja! Lad os sige, hvis I ikke ser til videoer, ikke? Så kommer jeg hjem hos jer og smadrer jer. Fordi de er overgode. Okay, Salvo. Hej. Og jeg hedder Fiona. Og denne her lille serie af en slags, eller reklame, den kan I se hver mandag og hver onsdag. Eller hver onsdag, hver fredag og hver søndag. Så vi ses snart igen. Hej. Og det her, stil dem lige op. Så slutter den bare med det her. Så kan I se. Nej, vi skal alle sammen stå op. Og så kan I se alle figurer. Nogle af figurerne. Og nu